Colombia. Yo, de kalder mig ham den lille colombianer. Rapper kun om kaffe, coke og bananer. Jeg vil bare være den dopeste rapper, der giver lækkerier til alle jer hungrende aber. En colombianer i dansk rap. Hvorfor ikke? Porque no? Det er min forret til jer, jeg serverer noget sandt. Har historier med i tasken, du ikke finder på dansk. Jeg fortæller jer om fattigdom og drab i gaden. Min homie Vejen sagde, jeg skulle få det sagt på pladen. Slag facaden og fortæl, hvor fattig din familie bor. Din bror er i fængsel og kokainspor. Jeg sagde aldrig, man glemte, jo, jeg rører ikke de emner. Privatlivet gemmer på de største længder, tænker jeg. Men jeg har bestemt mig til at sige det højt som Bjarne Riis. Fortæl jer, hvordan jeg takler en kris på rappende vis. Det er min mission fra min blødende sjæl. En fynsk knæk, der født til at fortælle. Alle lytter. Jeg vil ikke lade jer falde af i farten. Det er ikke tom ord, det er ikke turning på en valgdag fra starten. Begynder vi i marken, ikke under noget halvtag. Så det er vel min salgstal, Colombianerparken. Jeg fortæller min historie, som jeg oplevede det. Så i denne version er jeg den topledende. Ingen tv-programmer skal gøre den til skrald. Det er ægte, uden filter, dilemma. Så er real mit liv, som jeg oplevede det. Så i denne version er jeg den topledende. Ingen tv-programmer skal gøre den til skrald. Det er ægte, uden filter, dilemma. Så er real. Colombia, Colombia, mi hermano. Estamos Junior, originale. Yeah, originale. Jeg er bare en colombianer, ikke nogen sort ninja. Men på 100 års træs laver jeg dig til en tortilla. Betræder gaden voldsomt som Godzilla. Colombianer fordom giver jeg en fuckfinger. For jeg har aldrig taget coke, nej, kender ikke Escobar. Så teknonar, hold din ikke spændt og svar væk fra mig. Mit liv ville have været markant anderledes, hvis tandhjulene af handlinger ikke havde ramt således. Hvis ikke jeg var kommet til landet Danmark og bare var forblevet det barn, der var anbragt. Jo, jeg tager dig tilbage til 1990. Narkobyen Bogota, medierne sagde der var slemt. Familie boede i et værelse, 7 mennesker. Og jeg siger ikke det her for at lyde gangster, men min mor var fattig arbejder og havde ikke tid. Og da jeg kom til verden, valgte min såkaldte fader at skride. Buena mis panas, Colombia representa en cualquier parte del mundo. Jeg fortæller min historie, som jeg oplevede det. Så i denne version er jeg den topledende. Ingen tv-programmer skal gøre den til skrald. Det er ægte, uden filter, dilemma. Så er real mit liv, som jeg oplevede det. Så i denne version er jeg den topledende. Ingen tv-programmer skal gøre den til skrald. Det er ægte, uden filter, dilemma. Så er real. Min fortid er hullet, mit sind er ud af balance. Har nået bund, min indre dybborende kamp. Så jeg må finde mål og udnytte min chance og komme tilbage på toppen med noget dope som Tour de France. Tvivler du på indholdet, er du for dum, min ven. Det er som at spørge en græsbank, om man må låne lidt penge. Eller udregne fætter lands månedlig gæld. Eller prøve at analysere plottet i en pornofilm. Hey, roligt, vi kom for min mor var uden chancer. Min far satte i osten og hans fader ansvar. Din nar, tror du kunne drikke dig væk fra problemerne. Vil ønske du var i liv i dag, så du kunne se mig nu. Så vil jeg smække dig ind og give dig reprimenter fra den søn, der blev adopteret bare 2 måneder senere. Du mener adoption er et omsorgssvigt, men det er drivkraften til alt, når jeg buster det shit.